Hos AMB Regnskab kan du få hjælp til regnskabet, så du i stedet kan holde fokus på firmaets visioner. Vi tilbyder en fleksibel løsning, der bliver skræddersyet efter dine ønsker og behov. Ønsker du at vide mere om virksomheden, eller kunne du godt bruge en hjælpende hånd med regnskabet, så kontakt os på telefon 27 50 82 70 og få en uforpligtende gennemgang af dine behov. Og hør, hvad vi kan tilbyde netop dig.